Des yeux qui font baisser les miens, un rire qui se perd sur sa bouche, voilà le portrait sans retouche de l'homme auquel j'appartiens. Quand il me prend dans ses bras, il me parle. Jeg har altid godt kunne lide regnen. Da jeg var lille hjemme på Østerbro, kiggede jeg altid på ruden, når det regnede. Jeg sad med mor. Jeg valgte en dråbe, som jeg fulgte, og så var det et slags kapløb om, hvilken dråbe, der hurtigst nåede vindueskammen. De klæbrede sig til ruden som dræbersnegle, og man kunne aldrig regne med noget. De tog små ryg i forskellige retninger, men hvis min dråbe tabte, så kunne jeg altid bare starte forfra og vælge en ny. Du snakker hele tiden om Østerbro. Du ved godt, at vi aldrig kommer tilbage, ikke? Det ved du ikke. Du skal altid være så negativ, Svend. Du så godt, hvad de gjorde med Molde, ikke? Det ved du godt, jeg gjorde. Du snakker som om du ikke forstår det. Du så jo, hvad de gjorde. Er du færdig med bogen? Min gamle nabo Lars, ikke? Husker du ham? Han sagde, at de kom om natten og hentede dem, og de kørte folk væk i busser. Ikke bare 100, men tusindvis af mennesker. Er du færdig med bogen? Jeg kan læse op for dig, hvis du har lyst. Døren forbliver lukket. Stemmerne udenfor fortsætter, som om intet er sket. Og derinde venter han usikker på, om han stadig hører til deres verden, eller allerede glemt. Han prøver at bevæge sig, at tale, at bevise, at han stadig er den samme. Men hvert forsøg gør afstanden større. Det, der før var velkendt, bliver fremmed. Giv mig bogen, du læser den helt forkert. Hun vidste, at årene i isolation havde ændret hendes adfærd, så hun var blevet anderledes end andre, men det var ikke hendes skyld, at hun havde været alene. Det meste af det, hun vidste, havde hun lært fra naturen. Naturen havde næret, oplært og beskyttet hende, da ingen andre ville. Men nu er verden blevet så farlig for hende, at selv en tur i skoven ville få hende slået ihjel. Hvis nogen forstod hendes ensomhed, måtte det være månen. Det står der ikke i bogen. Hvem har skrevet det? Det var bare noget, jeg fandt på. Vi har jo læst bogen 30 gange. Du har jo nogle smukke tanker. I en anden verden, så er du inspirerende forfatter. Ja, måske. I en anden verden.